Biogødning er en rigtig god fordel for landmanden, fordi det modsat andre gødninger er noget, der bliver leveret spredt på marken. Vi sørger for at matche den biogødningstype, landmanden gerne vil have i forhold til kvælstof-fosforindhold med landmanden og hans gødningsbehov. Vi kører det ud og lægger det i omlæsningsdepot på mark, hvor det ligger indtil vi har puljet nok sammen til marken. Det kan tage fra 2 dage til 14 dage, og vi får det spredt for vores regning på marken. Og det vil reelt set give ham en værdi på 1700-1900 kroner per hektar i den NPK-S, han får med. Og så giver vi ham, Gud hjælp mig, oveni en lille kontant betaling som kompensation for, at der er nogle hygiejniske restriktioner. For eksempel må man jo gerne, kan man næsten se her, udbringe det forud for raps, forud for korn til modenhed, men man må ikke udbringe det forud for direkte fortærbare afgrøder. Så vil man nok spørge, hvad er den der økonomiske kombination, man får oveni? Jamen det er lidt forskelligt afhængig af, hvor mange arealer man kommer med, men typisk i omegnen af 2-5 kroner per kilo fosfor, man vælger at få spredt. Så den benefit får man oveni, det vil jo for mange svare til måske 400-600 kroner per hektar, hvis man får fuld 3-års dosering med fosfor. Man får biogødning leveret ved jo, man kan sige, at lave en aftale med os. Så matcher vi, hvornår det kan lade sig gøre, og hvornår man ønsker det leveret. Oftest, må vi jo sige for mange vedkommende, så er det jo efter høst om efteråret i august-september ude på stubmarken. Det koordinerer vi med landmanden og en vognmand, der kan køre det derud, og en maskinstation, der kan sprede det, så det sker helt ideelt i forhold til det, der passer landmanden, så han kan tage ud og pløje umiddelbart efter. Kravet er, at det skal nedbringes inden for 6 timer ved pløjning eller harvning. Og derefter kan han jo forberede sit såbed og så sin afgrøde i marken, som så har fået tilført den her gødning. Og ikke mindst også fået tilført noget rigtig godt kulstof, som opretholder kulstofbalancen i jorden.